Han spillede godt nok efter noget, det skulle jeg sige. Det er kompliment. Er det ham, vi tager med, herovre, det er tit sådan noget, når der er en billede, så er man så meget. Er det fede ved ham, Kurt? Hvad er det, han kan? Han er showman, det er Las Vegas, ikke? Altså, når han er der. Det, han har det der frækhed og det der entertainer-gen. Synger han jo fedt. Så det, ja, det får du oplevet lige om lidt. Cats! Very exciting, good and loose. I love the attitude. I love that not everybody feels like they all have to act in a certain way, you know. They can have their personalities come through and relax and just play as well as they can play. That's what it's for.